En patient, der bliver indlagt på danske hospitaler, har krav på at få tildelt sin egen kontaktperson, hvis behandlingen varer mindst 24 timer. Pæn goddag, og velkommen til. Så jeg hedder Lene, og jeg er sygeplejerske. I 2009 fortalte knap 3/4 af patienterne i Region Hovedstaden, at de fik tildelt en kontaktperson. 1/4 mente derimod ikke, at de havde sådan en, viste en landsdækkende patientundersøgelse. Jeg er din kontaktperson under din indlæggelse på sygeplejesiden. Så jeg kommer til at være her både i dag og i morgen. Jeg synes, det er rart, at det er en fast person, man taler med hver gang. Det er rart at vide, hvem det er, man skal henvende sig til. Når man er syg, så kan man godt blive træt af at fortælle om sin sygdom hele tiden, og fortælle, hvordan man har det. Der er det rart, at den, man taler med, ved, hvordan man har det. Så man ikke skal starte forfra hver gang. Så har jeg det her kontaktpersonskort til dig. På hepatologisk klinik på Rigshospitalet har personalet arbejdet målrettet med kontaktpersonsordningen i mere end 2 år. Og så er det mit navn, der står der. Yes, jeg vil lige vise dig over på din stue herovre, på den anden side af gangen. Man kan sige, det er sådan en mor, der tager imod en og passer på en og følger en rundt, ikke? Og forklarer om dagligdagen og sådan noget, hvad der sker her på afdelingen. Måler vi lige din saturation her. Og indsatsen har båret frugt. Klinikken var blandt de bedste i patientundersøgelsen, hvor mere end 87% af klinikkens patienter sagde, at de kendte deres kontaktperson. Vi har haft nogle ressourcepersoner, både på den lægefaglige og den sygeplejefaglige side, som har gjort meget i hele tiden at minde os om, at nu skal vi huske det her med kontaktpersonerne. Vi skal huske at give de her kort til patienterne, og vi skal huske at dokumentere journalen, at vi har givet det. Desuden har vores sekretær også været inde over, hun sørger altid for at lægge de her kontaktpersonskort frem, så vi husker det. Og så har de lavet hængt sedler op i vores frokoststue og i vores kontor på toiletter og lignende, hvor der har stået sådan en påmindelse om at huske at udlevere det her kontaktpersonskort til patienterne. De har også lavet en konkurrence på et tidspunkt, hvor de har, jeg tror det var en flaske vin, de udlevede.